Velkommen til storbyen, hvor betonen regerer og ukrudt bliver set som en oprører. Men frygt ej, for vi har et trick i ærmet. Urban permakultur. Det starter alt sammen med en plan. Permakultur handler om at arbejde midt i naturen, ikke imod den. Så i stedet for at forvandle din altan til en betonjungle, lad os gøre den til en spiselig oase. Er du begyndt at samle affald, Birk? Skal vi snakke om det? Nej. Jeg laver selvvandende plantekasser. Det kaldes genbrug. Eller, hvis du vil lyde fancy, zero waste. Og boom! Naturens magi! Se, hvordan din altan går fra en betonørken til en frodig regnskov på rekordtid. Okay, måske tager det et par uger, men det er stadig fedt. Det smitter. Pludselig begynder hele kvarteret at dyrke mad. Før du ved af det, har du et lokalt grønt marked lige foran dit dørtrin. Og det bedste, du behøver ikke længere så købe grøntsager, der har rejst længere end din seneste ferie. Det er sundt, bæredygtigt og ret sejt. Så, hvad venter du på? Gør din altan, baggård eller sælg din vindueskarm til en lille revolution. Urban permakultur, fordi mad smager bedre, når du selv har dyrket den.